Velkommen tilbage. Lad os spise de der morgenstykker. Det der morgenbrød. Skal jeg nu klokken? Ja, nu klokken 9:15. Jeg satte varme på, og om jeg ikke tændte den der varmluftblæser. Der er jo ikke frost og sådan noget derude, men bare, der er bare lidt køligt. Det vil der være hele vinteren. Men når der er sådan frost udenfor og sådan noget, så er det meget rart, der lige kommer noget varme på. Men lad os skrue ned og spise de der morgenbrød. Det er noget, min mor købte til mig før jul. Det er sådan noget vacuum pack, ligesom baguetter der. Det tænkte jeg ikke lige over, man kunne få købt, men det var meget godt. Men det er ikke sådan, at du kan holde 10 dage, når de er åben. Jeg er nødt til at spise den pose løbet af 3-4-5 dage. Så nu kan spise også 2 i aften og 2 i morgen tidlig og sådan noget. Jeg tror, der er 10 stykker i eller sådan noget. Hvor mange er der i? Jeg kan ikke bare spise en. Der er 8 i. Det er til 4 gange jo. Så jeg ved ikke, om det kan holde 4 dage, men i hvert fald en af dagene skal vi lige have. Du ved, skal vi tage en... lad os spise resten af det der billige salami og noget ost. Der er så 50% fedt i det der billige salami der, billig rød salami, så det kan jeg altså ikke spise mere. Jeg er ikke klar over, at der var så meget fedt på, så der er kun 25% fedt i ost. Så er det altså nærmest bedre at spise ost. Men de er sådan helt varme nu. Lad os få noget ost på, mens de er helt varme. Lad os bare tage en hel skive på, fordi der er ikke sådan så meget ost. Jo, der er masser af ost nemlig, men der er ikke så meget frisk brød nemlig. Det er det omvendt, jeg mener. Der er kun 8 af dem her. Så lad os bare bruge skive ost på det der halve der. Men det er der ikke så meget sjov i at slå op sådan her. Så men det må bare lige være sådan der på nu, for den regning er betalt i hvert fald. Der er ikke meget fest og farver over det her. Så det er nok også derfor, der er ikke så mange, der gider at kigge på en, der har sådan et så kedeligt liv. Men sådan er mit liv bare lige nu. Ja, hvis jeg skal sidde jeg skal sidde og hygge mig på en strand på mine gamle dage i Spanien eller Italien eller Grækenland nede ved de varme lande der. Der er så forudsætningen af det, at jeg kommer igennem det her. Jeg får betalt mit gæld og sådan noget. Men jeg kunne bare stoppe. Jeg kunne bare få stoppet og betale. Så vil jeg have penge igen, jo, så vil jeg bare stå som dårlig, så vil jeg ikke have noget Mastercard, så vil jeg ikke have noget kreditkort og sådan ting. Der var der et kæmpe stykke skænke der. Lad os køle den der sidste skive spejepølse, vi smider den ud i skraldespanden så. Og så tager vi den gode peberskænke på her. Nej, hvis jeg ikke betaler, jamen så har jeg ikke kassekredit mere. Mastercard og shopkredit. Det er altså de ting, der hjælper mig igennem et måned nu. Altså jeg afdrager nu til den kassekredit. Der har jeg penge fra i morgen. Der har jeg 1000 kroner, jeg kan gå og tage på, hvis jeg vil det. Det skal jeg så ikke lige i den her måned. Lad de penge være der. Lige så er der så 2000 næste måned. Det er så måske den måde, jeg kommer til at spare sådan penge op. Jeg bliver bare ikke kontanter, men det er via min... hvad jeg kan hæve på min kassekredit måske. Altså jeg snakkede om, at jeg godt vil have gemt nogle penge til min flygtning.
det kan jeg måske ikke gøre ved en normal måde og få sparet til 15.000 op, men det kan jeg gøre ved at bare lade mine penge være på min kassekredit. Ikke bruge dem, så jeg har over 10.000 til rådighed. Så hvis jeg skulle få brug for de penge, jamen så har jeg mulighed for at hæve dem. Hver måned, jeg ikke tager penge fra min kassekredit, så har jeg en lille smule ekstra næste måned. Hvis jeg ikke skulle betale afdrag til min kassekredit på 3.000 om måneden, jamen så vil jeg, så er det jo noget helt andet noget, så vil jeg godt kunne klare mig. Så det var den fejl, jeg fik gjort. Jeg lånte de der 100.000. Og så betalte jeg min kassekredit nede på 0 kroner. Så jeg bare skulle betale de der 3.000 om måneden. Men så sommer 2019 begyndte jeg at købe alt det der. Campingting og kamera og t-shirt og alt muligt. Men så er der godt, at jeg ikke valgte de lån derovre 7 år eller sådan noget. Eller 6 år, så skulle jeg gå 3 år mere, ja. Det her skænke skulle der bare være 3% fedt i. Der er sådan en anden noget. Billig rød spejlpølse har 60% fedt. Skinke 3%. Så det er jo sådan noget, jeg skal have. Så jeg har bare siddet og spist det her. Jeg har knækket tænder og sådan noget, så det tager lidt længere tid at tygge nu. Jeg er bare stadig sunkrum og sådan noget, men regningen er i hvert fald betalt. De havde en god dag også. Jeg har bare siddet og spist. Der er en grund til, at jeg har meget lang tid at spise, fordi jeg tykker langsomt nu.